Her i Danmarks Nationale Biobank modtager vi nye prøver hver dag. Når du får taget en blodprøve som den her hos lægen eller på hospitalet, bliver de i nogle tilfælde sendt videre til biobanken. Her opbevarer vi den til fremtidige forskningsprojekter, godkendt af Datatilsynet og Videnskabsetisk Komité. Det blodprøverør, du ser her, er for stort til at opbevare på en smart måde, så derfor overfører vores robotter dem til et mindre biobankrør som det her. Vi opbevarer prøver ved den temperatur, der passer bedst til prøvens type. DNA for eksempel har det rigtig godt ved minus 20 grader, mens antistoffer skal ned på minus 80 grader. Vi bruger fryser og fryserobotter til at opbevare prøverne optimalt, men vi har også tanke som dem her med flydende nitrogen, som kommer helt ned på minus 196 grader. Her har vi prøver til blandt andet langtidsopbevaring. Når biobanken modtager en prøve, registreres det i vores IT-system. En strejker i bunden af røret hjælper os med at kende forskellen på prøverne. Hver strejker har et unikt 10-cifret nummer. Når vi slår strejkerne op i vores system, kan vi se lige præcis, hvor i biobanken din prøve befinder sig. Prøvens strejker er koblet sammen med et CPR-nummer, men det er ikke synligt i den daglige behandling af prøven. Kun vel godkendt forskning i eksempelvis sygdomsforbyggelse kan CPR-nummer være relevant. Andre gange er det kun brug for specifikke oplysninger som alder eller køn. IT-systemet ligger på serverne hos Sundhedsdatastyrelsen, som passer godt på de vigtige og følsomme oplysninger. Det er muligt, at biobanken har materiale fra dig. Din blodprøve kan blive sendt til biobanken, uden at du nødvendigvis har givet tilladelse til det. Men du kan til enhver tid kontakte os, hvis du er nysgerrig eller ønsker at få prøven destrueret. Hvis din prøve ligger i biobanken, så bidrager den til, at forskere kan undersøge sygdommens årsager, forebyggelse og behandling. Du og jeg er ikke interessante hver for sig, men ved at analysere prøver fra tusindvis af personer, kan man finde mønstre i et specifikt sygdomsforløb. Disse mønstre kan for eksempel gøre det muligt at stille en diagnose langt tidligere i forløbet. Før prøverne i biobanken kan blive udleveret til forskning, skal forskningsprojektet godkendes af en videnskabsetisk komité, Datatilsynet og biobankens eget indstillingsudvalg.